Enslev Kirke ligger midt i Enslev by, omgivet af huse og gårde. Enslev Kirke er en gammel kirke, der er bygget i 1100-1200-tallet. Vi ved ikke nærmere, hvornår. Det vil sige, at kirken er 800-900 år gammel, og derfor er den den ældste bygning i byen. Kirken er bygget af granit, kvader og sten, men som man ser, så er kirken ikke bare bygget af granitkvadersten, og det er fordi, at der er bygget til kirken senere i 1400-tallet måske. Vi ved det ikke så nøje, men der er der bygget tårn til, og der er bygget våbenhus til. Og der er så anvendt munkesten, og i bunden af tårnen kan man se, at der også er anvendt granitkvadersten. Og det er fordi, at de sad jo oprindeligt i vestmuren, og da tårnet blev bygget til, så kunne man anvende dem for neden i tårnet. Man kan også se, at kirken er blevet højere, end da den oprindeligt blev bygget. For øverst på kirken er der en hvidkalket strimmel, og det er fordi, at der blev indsat hvælvinger i kirken, og derfor blev kirken bygget højere. Vi kan også se, at omkring vinduerne i både kor og skib til sydsiden her, der er der kalket omkring. Og det er fordi, at oprindeligt der var der små rundbuede vinduer rundt om hele kirken. Men her til syd er de udvidet, lavet større, for at få mere lys ind, og det kunne man jo gøre, da det ikke var noget problem at få varme i kirken. Da kirken blev bygget, var der to indgange. En til mænd i sydsiden, og en til kvinder i nordsiden. Og den til kvinder er nu muret efter, sådan at alle går ind i syd. Men kvindedøren havde oprindeligt et Sankt Georgs kors i siden, og så en stor granitoverligger. Den store granitoverligger er flyttet, og den står nu foran våbenhusdøren. Den oprindelige døroverligger over kvindeindgangen er placeret her uden for våbenhuset. Det er en bemærkelsesværdig sten med en fin udhugning i. Den forestiller to dyr. Ja, dyr er det ene jo ikke, men i hvert fald den til venstre er en bjørn, og den er meget naturligt fremstillet. Figuren til højre er en kentaur. Det vil sige, det er en dyrekrop, og herpå er et menneskehoved. Og hovedet har både skæg, og det har en hårpisk i nakken. Men hvad man oprindeligt har tænkt, de to dyr skulle vise, skulle forestille, ja, det er jo ikke til at vide, men vi tror, at det er noget med det onde, djævelskab og den slags. Det skulle man aflægge sig, før man gik ind i kirken. I tårnets mur ser vi en sten, hvor der er inskription i. Og når man går tæt på, kan man se, at der står IHS, og det er et monogram for Jesus. Men derefter så står der FVA, og det står for Frederik von Arnstorff. Så står der 1786, og så er der et timeglas. I 1786 var Frederik von Arnstorff, der ejede Overgård, kirkeejer her i Enslev. Og der bekostede han en stor reparation af kirken. Thank you.
Fjerritslev Kirkes kirkeklokke ved vi ikke, hvor gammel er. Men vi ved, at den er omstøbt i 1802. Og det blev bekostet af kirkeejeren, og det var en gårdejer fra Øster Konrup. Oprindeligt havde Enslev Kirke to indgange. En indgang, hvor mændene gik ind, og en indgang, hvor kvinderne gik ind. Og så satte de sig henholdsvis i den ene og den anden side. Vi står nu foran mandsindgangen, og her ser vi de fine figurer, som er udhugget på hver side af indgangen. Der er også en overligger over døren, men den er til gengæld ganske bar for figurer. Men i venstre side ser vi et lam, og der er et kors over ryggen af lammet. Det skal forestille Kristus, der er Guds lam, og Kristus, der har sejret. Det viser korset om ryggen. Og så i højre side ser vi en slange, og så ved siden af slangen en løve. Og det er så, højre side viser så det onde, og venstre side det gode. Kampen mellem det gode og det onde, som mennesket står i hver eneste dag. Her ser vi Enslev Kirkes alter. Og man er jo ikke i tvivl, når man ser det, hvor gammelt det er. Fordi selve årstallet står på alteret, og det er fra 1702. Men man bliver faktisk lidt snydt, for det er kun karmen, der er fra 1702. Selve billedet, det er meget yngre, men det vender vi tilbage til. Det vi ser på alteret er allerøverst en sol, og i solen er der hebraiske bogstaver. Det er de færreste, der forstår, hvad der står, men der står simpelthen Guds navn, Jahve. Og solen er symbol for Gud. På alteret er der også tre engle. Der er løver, og løver her forneden. Og så er der en tekst, der siger noget om, hvad billedet forestiller. Der står på teksten, og det skete, da han sad til bords med dem. Der tog han brødet og velsignede det, og brød det og gav dem. Der blev deres øjne åbnet, og de kendte ham. Og det billede, ja, der er jo ingen, der er i tvivl om, at det er et nadverbillede. Vi ser to disciple, og vi ser Jesus bryde brødet. Men det er jo ikke skærtorsdag aften. Det er lidt senere. Det er nemlig beretningen om de to disciple, der påskedags eftermiddag går til Emmaus for at gå hjem nu, fordi de har mistet modet efter det, de har oplevet i påsken. De synes ikke, der er noget ved noget. Og undervejs, der kommer der en og slår følge med dem. De kender ham ikke. Men da de når frem til Emmaus, så inviterer de ham med indenfor, og de sætter sig, og han deler brødet med dem nøjagtigt, som han gjorde skærtorsdag aften. Og i det øjeblik, han gør det, så åbnes deres øjne, og de ser, at det er Jesus, de har fulgtes med. Og vi ser jo Jesus med gloria om hovedet, så vi ikke er i tvivl om, hvem han er. Men det alterbillede, det er ikke fra 1702, det er derimod fra 1921. Før alterbilledet her var der et krucifiks som alterbillede. Men en velgører af kirken, der hed Christian Bugge, der var grosserer i København, der stammede fra Enslev, han tilbød Enslev Kirke at betale et nyt alterbillede. Og
Der var lange forhandlinger og meget skriveri, og det tog årevis, inden man fik alterbilledet på plads. Der var forhandling med Skovgård, der havde malet i Viborg Domkirke, og den havde anbefalet en yngre maler, der hed Hugo von Bergen. Og det blev Hugo von Bergen, der kom til at male det her alterbillede, og man fandt frem til, at man gerne ville have en kopi af alterbilledet i Forborg Kirke. Netop det her Emmaus-billede. I Forborg Kirke er billedet kæmpestort, men til vores kirke er det bare et mindre firkantet billede. På et hvert alterbord, der er der jo store lys, også her i Jenslev. Vi har to store messinglysestager fra 1862, der er fabrikeret i Randers. Og så har vi en syvarmet lysestage, der er skænket til kirken i 1946. Desuden ser vi kirkens altersølv, en kande, kalken, disken og æsken til alterbrødet. Og så har vi selve alterbordet. Der er ingen, der ved det, men man snakker om, at det kunne være, at det var indgangsdøren til en dejnestol. Indgangspartiet til en dejnestol med døren i midten, der er blevet brugt til alterbords forside. Jenslev Kirkes døbefont. Ja, nogen vil måske synes, at den ser lidt mærkelig ud og lidt sølle ud, fordi prøv at kigge på kanten her. Der er et stort hak i den. Det var faktisk også årsagen til, at menighedsrådet i slutningen af 1800-tallet tænkte, den døbefont kan vi ikke bruge mere. Foden var også ved at forvitre. Derfor besluttede menighedsrådet, at de ville gerne have en ny døbefont. Den her døbefont blev så sat ud, og en ny blev indkøbt i Randers for 180 kroner, og den blev indsat i kirken i 1902. Den her døbefont, den stod på kirkegården i 4-5 år, og derefter kom den ind og stod ved Randers tekniske skole på plænen foran den, og så kom den ellers i depot på Randers Museum. Men vores menighedsråd fandt ud af, at der ligger Jenslev Kirkes oprindelige døbefont, og den kunne vi godt tænke os at få tilbage. Der var mange forhandlinger og skriverier frem og tilbage om det, men det lykkedes menighedsrådet at få tilladelse til at få døbefonden tilbage. Men en døbefont uden fod er jo ikke meget bevendt. Så vi henvendte os til billedhugger Jette Wohlert fra Aarhus og fik hende til at tegne og lave en fod til vores gamle oprindelige døbefont. Og vi var indstillet på, at vi skulle kunne se, at det var en gammel kumme, og at det var en ny fod. Vi skulle ikke i foden efterligne den oprindelige fod. Jette Wohlert har udført den i bronze, og det er tre Andreaskors, der ligger ned, og så er der en blomst sat på her foran som evighedssymbol. Så korset bærer døbefonten. Og i døbefonten er der vores messingfad, og det er det oprindelige fad, som vi brugte også i den døbefont, der stod her i godt 100 år, og nu igen bruger i den oprindelige døbefont. Døbefonten er ikke så smuk, som man kan se i mange andre kirker med figurer på. Den er udhugget i den øverste kant,
og i bunden af kummen, eller i den indvendige kumme, men ellers så står stenen rå. Og hvorfor den står rå, ikke har fået figurer på, ja, det ved vi ikke noget om. Men vi kan i hvert fald se, at der har været en åre, som er skyld i, at stenen er brækket et stykke af. Døbefonten blev genindviet, kan vi så sige, i november 2007. Enslev Kirke modtog i 1995 en arv efter en afdød borger fra Enslev Sogn. Arven var bestemt til at skulle bruges til udsmykning af Enslev Kirke. Og menighedsrådet havde så den fulde bestemmelse over, hvordan pengene skulle bruges. Der var forskellige muligheder for udsmykning i kirken, men man blev enige om, at det skulle bruges på et krucifiks. Krucifikset, ja, det kunne placeres mange steder, men man kom frem til, at en god placering var i korbuen, sådan at det kunne være en nutidig udgave af middelalderens korbuekrucifikser. Og så henvendte menighedsrådet sig til billedhugger Jette Wohlert fra Aarhus, og hun tegnede skitser og forslag, og menighedsrådet godkendte. Og så gik arbejdet i gang, og krucifikset er udført i bronze, og forestiller Kristus selvfølgelig, men ikke i naturalistisk udgave, men sådan, at man alligevel ikke er i tvivl om, at det er ham, der hænger på korset. På bagsiden af krucifikset står der Pax. Pax er latin og betyder fred. Og så er der også sat på bagsiden dels svampen på en lang stang, og så lansen på en tilsvarende lang stang. Og de to ting danner sammen med korsets øverste bjælke en trekant, og trekanten er jo et symbol i vores kristne tro på treenigheden. Og trekanten svarer så til den trekant, vi har i foden til døbefonten, sådan at de to ting passer sammen. Og krucifikset blev indviet i Enslev Kirke, Palmesøndag 2005. Så der gik 10 år fra vi fik pengene til arbejdet kunne indvies. Prædikestolen i Enslev Kirke er fra 1702, står der på selve prædikestolen. Men det årstal står nu ikke helt til troende. For da kirken blev hovedrestaureret i 1935-36, der fandt man ud af, at der var ikke mindre end 4 forskellige malingslag på prædikestolen. Og det ældste, det var fra 1655. Men man valgte malingslaget fra 1702, fordi det var så fint og velbevaret. Det vil sige, at det man ved er, at prædikestolen er i hvert fald fra 1655. Men vi ved også, at der i 1689 var brand i Enslev by, og kirken brændte også. Og så ved vi jo ikke, hvordan det var med prædikestolen, om man har nået at få den ud, inden branden greb om sig, eller det simpelthen er en prædikestol, som man har fået et andet sted fra, der var fra 1655 eller før endnu. Prædikestolen er meget fint malet, og på felterne er der Kristus-monogrammer. 2 forskellige. Der er 3, der ser ud som den her, og 1, der ser ud som det der. På kirkens vestgavl
står der en gammel gravsten. Når man kigger på den, kan man godt se, at den er godt slidt, for folk har gået hen over den. Den har nemlig ikke været placeret her altid. Det var i 1936, da kirken blev hovedrestaureret, at den blev flyttet hertil. Oprindeligt lå den i korbuen, og derfor gik folk hen over den for at komme op til alteret. Under den gravsten lå begravet Christen Jensen og hans hustru Anne Sørensdatter. Og de er døde i henholdsvis 17 år i Enslev. 1893 og i 1802. Og de to var ejere af Enslevgård 1893 og i 1802. Og de to var ejere af Enslevgård 1893 og i 1802. Og de to var ejere af Enslevgård, og på det tidspunkt var de den eneste selvejergård i Enslev. I 1902 tilbød grosserer A. Bugge fra København Enslev Kirke at betale et orgel til kirken. Hidtil havde man bare sunget salmerne uden musikledsagelse. Orglet, ja, det fylder jo temmelig meget, sådan et orgel, og derfor besluttede man, at orglet ikke skulle stå på gulvet i kirken, for så ville det tage alt for mange pladser op, men at der skulle bygges et pulpitur, hvor orglet kunne stå. Prisen for pulpituret, pengene til pulpituret, skulle Enslev bys borgere betale, og Bugge ville så betale selve orglet. Orglet blev installeret i 1902, og der var forpligtelser med, at det skulle stemmes årligt og holdes ved lige, og der var mange ting, menigheden skulle sørge for, når man nu fik sådan en gave. Efter årets indvielse, så holdt man en stor fest, hvor man spiste og drak, og det var til glæde og gavn for hele byens befolkning. Orglet blev leveret af orgelbyggerfirmaet A.H. Busch og Sønner fra København. Så et orgel, det bruger luft, og det kom frem ved, at en bæltræder stod og trådte, når orglet skulle spille. Og man brugte bæltræder helt ind til 1951, hvor bæltræderen blev afløst af en elektrisk blæser. I 1985 blev orglet udbygget med en subbas og en anhangspedal. Og derfor synes vi, at orglet i dag opfylder de behov, som menigheden har her. De her små landsbyorgler, de havde oprindeligt kun 3 eller 4 stemmer og et lille klaviatur, og man spillede på det ligesom et klaver. Og der er mange orgler her i omegnen, der stadig kun har de her 3 og det lille klaver. Og de har den her lidt forkølede klang, som man vil kunne genkende. Dengang man så fik restaureret orglet, så fik man også sat nogle nye stemmer på. Man fik sat pedalværk på her, og man fik sat en ekstra kraftig stemme på. Men den er faktisk så kraftig i forhold til resten, at den kun vi kunne bruges juleaften og til konfirmation for eksempel. For det kom til at lyde sådan her.